Hov, haha. Sådan. Normalt tænder man jo lys i begivenheder, når man eventuelt fortæller historier eller laver en spændende fortælling. Men i dagens anledning, så kan jeg ikke fortælle en historie, men jeg vil gerne smage nogle tips. Tipsene er produceret eller er lavet af Kims, men det er YouTubere, der står bag smagsvarianterne i tipsene. Normalt så giver jeg egentlig tips til mode, men i dag der spiser jeg dem. Det er så en pose med Morten Münsters version af tips. Chili mayo. Jeg ved, det er en meget populær døbelse til pomfritter på McDonald's. Så derfor så tænker jeg, at han må have været meget på McDonald's, siden han vælger chili mayo til sine tips. Nu er chili mayo meget basic. Jeg vil eventuelt have brugt dijon. Men lad os da kaste os ud i det. Umiddelbart vil jeg sige, at hans tips godt kunne gå lidt blanken ud, da de ikke er så stærke, som der ellers er varieret i dem. Det er jo chili chips, men jeg synes ikke, der er så meget styrke i dem. Det passer ikke så godt til navnet, når han siger ohøj, fordi ohøj betyder jo ohøj, de er stærke. Den er lidt svanset til vandets version. Jeg kan godt smage, der er lidt sådan eftersmag. Ja, der er en lille smule. Den næste variation er Jas og Mika. Dem har jeg personligt set i Røddercenteret en gang. Jeg håber ikke, at de smager så meget af hund, fordi at hunden trods alt også med på billedet. Ud fra det synes jeg, at deres hund er skide sød, men de kunne have lavet det med en kylling i stedet. Det ville jeg synes var passet bedre, da det trods alt er kylling, der er i posen. Så ved man, at de bruger friske råvarer, især fra landbrug. Men lad os da kaste os ud i det og se, hvad Jas og Mika kan give af deres variation. Jeg vil sige, at deres smag er lidt mere fremhævende end Morten Münsters var. Jeg synes faktisk, den er god. Jeg vil sige, den er god. Den er bedre end den anden. Det synes jeg. Den næste variant, det er også en kendt YouTuber, der hedder Alexander Husum. Nej, det er Anders Henriksens chips. Jeg kender ikke så meget til YouTuberen, men jeg har hørt lidt om hans navn. Men jeg har ikke set så meget af hans videoer. Han har åbenbart lavet en version af stegt flæsk i chips-version. Det eneste, jeg har bemærket, det er, at der ikke er Dannebrog-flag på hans chipspose. Det trækker lidt ned i karakter, da det trods alt er nationalretten i dansk køkken. Men lad os da prøve en version af Anders Henriksens stegt flæsk og persillesauce. Jeg vil sige, man er ikke i tvivl om, at det er stegt flæsk. Så jeg vil sige, at de er gode. Men jeg synes, at hvis man spiser store mængder af dem, så tror jeg, man bliver træt af stegt flæsk i længden. Men man kan selvfølgelig også sige, at hvis man så er vegetar, så kan man jo spise de her i stedet for stegt flæsk. Fordi så har man jo ikke... Så spiser man jo chips i stedet for flæsken. Så har man jo det hele i en pakke. Det er både smart og det er løsningsværdigt. Hvis man ikke har så mange penge, så kan man bare købe en pose chips. Så er den dækket for et måltid. En sjov faktor er, at jeg også selv hedder Kim til mellemnavn. Da der er mange, der har spurgt om, hvorfor jeg egentlig hedder JK, så er det fordi, det faktisk er mit fornavn og mit mellemnavn, der er blevet brugt i videoen. Jeg har bare forkortet det ned, sådan så det hedder JK, i stedet for hele mit mellemnavn og mit fornavn. Så med mange af mine venner, så bliver jeg bare kaldt for navnet JK. Så selvom det ikke er Kims tips i dag, så kan der være, at det kommer en dag, hvor det faktisk er Kims tips. Og med Kim, der mener jeg mig selv selvfølgelig. Det kan jo være, at jeg også selv laver en version af det en dag. Så vil jeg sige, hvis jeg skulle lave min egen smag, så vil jeg enten lave det med en boller i kaj for eksempel. Eller hvis man nu går all in, så vil jeg lave det med en lille kaffesmag. Så man kan få smagen af kaffe og måske lidt boller i kaj. Det er jo trods alt mine favoritter. Så kan man både få koffein, men man kan også få den gode kajsauce. Fordi ens mormor kan jo godt lide kaffe og boller i kaj. Det er trods alt en mormors yndlingsret. Så hvis man heller ikke alt det billige energidrik, fordi så kan man jo bare lave det i en tipsversion. Så har man det hele i par samlet i en pakke. Så sparer man også den tid. Den sidste pose, den hedder Gutterne, og som sagt, der er også nogle YouTubere på. Jeg ved i hvert fald, at de to brødre, Elias og så ham den anden på, og så kan jeg også se, at der er nogle andre YouTubere. Jeg mener også, jeg har hørt, at Jeppe Ødelgaard eller sådan noget, han er også med i den. Det er egentlig sjovt, de kalder sig Gutterne. Da jeg tænker på Gutterne, tænker jeg på en Dirch Passer-film. Nyhavns glade gutter. Så er det bare Kims glade gutter, i stedet for Nyhavns glade gutter. Og så har jeg også bemærket, at det er lidt sjovt, at den ene han har et 10-tal på maven. Fordi jeg vil sige, normalt har man det på ryggen. Det har Messi i hvert fald. Men lad os da prøve at se, hvad det er, de også har kastet ud i. Den er lidt syrlig i smagen. Jeg vil sige, smagen
skulle være paprika og tomat. Det minder meget om de der tomatfingre, man kan få i butikkerne. Jeg synes også, det er sjovt, at de har skrevet weekendsnack. Jeg vil hellere skrive hverdagssnack, fordi der er jo også nogen, der spiser det til hverdag. Men hverdag er en weekend, især torsdag, det er jo lille fredag, så det må I endelig huske. Mine tips, de vil helt klart lægges ud en torsdag, og så skulle de hedde lille fredagstips, da det trods alt er torsdag, der bliver kaldt lille fredag. I hvert fald på Vestegnen. Okay. Ej, så skulle det have en rødovre smag. Jeg ved ikke engang, hvilken smag man har på rødovre egentlig. Cocktailpølser, ved jeg. Cocktailpølser og bacon, fordi det er en klassisk rødovre version. Ud fra hvad jeg selv har smagt, så vil jeg sige, at jeg går helt sikkert efter Jas og Mikas tips, da jeg synes, de smagte fremragende. Jeg kunne rigtig godt lide Jas og Mikas tips, da jeg synes, de smagte meget kylling, og jeg kan personligt godt lide hot wings. Og som en stærk toer, der vil jeg helt klart sige, at der går Anders Hemmingsen helt sikkert ind med sin stegt flæsk og persillesauce. Der går Morten lidt længere ud på planken, så han går altså ind på en 3. plads. Fordi hans tips var ikke så gode, som jeg ellers havde forventet. Den var ikke så meget chilisdyrke, som der ellers er i en chili mayo på McDonald's. Og gutterne, det var en sløv omgang. Jeg vil sige, der kunne man tage på Nyhavn og få nogle bedre tomattips. Til hverdag, der vil jeg nok ikke spise så meget chips selv, da jeg ikke er den store tipsmenneske. Hvis jeg så personligt skulle have en god dessert, så skulle det være sådan en gang chokolademos, eller ja, hvad end man nu kan finde på fra det gode skab. Men det var alt for den her video. Hilsen JK. Det kan noget. Tag og prøv det. Hvis drømmen kunne blive til virkelighed, så havde jeg lavet min egen chips. Så havde jeg solgt klasse på det. Vestegnens københavnerdreng chipsversion. Bacon og bacon. Og cocktailpølser. Da dem på Vestegnen elsker bacon og cocktailpølser,